Hvordan har det været i dag? Det har været interessant. Der er kommet nogle nye vinkler og en anden slags input ind til, hvordan jeg kan få noget struktur på min virksomhed, og hvordan jeg kan bringe mig selv i spil med det, jeg er god til. Og det at få nye vinkler på mine idéer eller mine tanker, synes jeg er rigtig interessant, fordi det gør ligesom, at jeg kan gå vejen nemmere. Så det er rigtig dejligt. Er du blevet lidt mere rolig, end da du kom? Jeg var faktisk rolig. Ja. Men jeg har der er kommet nogle aha-oplevelser lige nu, som jeg kan mærke, at nu får jeg lyst til at gøre noget mere, og lad os endelig mødes igen. Og det du lige kom med her til sidst med nogle vinkler til min hjemmeside, og hvordan jeg kunne bygge den op, synes jeg var vildt godt. Det kunne jeg kunne se det lige med det samme. Fedt. Ja.